Hej piger, i dag skal vi lave en make-up lillebror video. Og her kan I se det med min lillebror, Tony. Jeg er lækker. Sidst jeg selv. Vi skal lave en, som jeg sagde, make-up video. Jeg vil også lave make-up på ham. Og næste gang så bliver det måske en prank. Madvideo. Nej. Jo. En, telefonvis video, hvor vi skal telefonvis med folk, vi kender. Jamen, lad os bare komme i gang. Værsgo, skal du holde den? Kig på dig selv. Okay, hvad skal vi starte med, Tony? Vi skal starte med nu. Du skal filme op til dit ansigt, fuldstændig, så jeg kan se dig. Nej, Tony, stop nu. Hvad fanden laver du? Sådan der. Hold den der. Hvad fanden laver du? Tony, så stille. Det bliver det grimt. Det bliver det garanteret. Jeg svæver. Jeg kan ikke se en skid. Hvem? Mig. Fordi du sidder på den side. Og så tager jeg den her dejlige billede. Det dufter godt. Og jeg skulle sige, at den anden vi havde her, det var en baby powder newsletter powder ting. Så der er ja, du skal have den her i pære. Nej, fersken. Og så kan gå sådan. Nej. Nå. Du skal gøre det ordentligt. Sådan her. Sådan der. Ej, prøv lige at se. Ja, det vil du ikke sidde ordentligt i din fums. Og så er det min eyeliner, så er der eyeliner team. Nu skal jeg... I skal altså lige se, når hun gør det. Hun farver sin sneglespor helt. Det skal du sgu ikke gøre ved mine. Ja, rolig nu! Det er ikke slemt. Det er faktisk pænt med her. Eller noget. Jeg får mega mange money for det her. Hvad er du? Vores familie, de er rige. Får du penge? Ja. Får du penge, så kan du skide. Men vi er rige. Det er skide. Ej. Du skal sidde stille. Blink. Ja, flot. Så. Ja, rolig. Det skal sgu ikke prikke på mig. Nej. Det kan være med den her. Sådan. Ej, prøv lige at se. Du er lækker til mig. Det var så denne dansvideo. Når vi kommer hjem fra håndbold, laver vi en madvideo. Hvor vi skal spise alt muligt ulækkert. Ja. Og så, efter den klamme madvideo, så laver vi en Telefonfis. telefonfis video. Hej hej. Hej hej. Ha' det godt.